og velkommen til den her video. I dag så, øjeblik, vi tager lige ballonen. I dag skal vi lige, hvor mange subscribers jeg har fået. Så skal vi sætte, hvor mange Pokémon-kort, okay, I forstår mig ikke. Så mange subscribers jeg har fået, så mange Pokémon-kort skal jeg sætte på den her ballon. Og I skal skynde jer, ellers så bliver ballonen lidt mindre. Men altså, det synes jeg ikke snakke om. Jeg sætter bare den under mine ben. Så har vi nogle kort. 1. Øjeblik. 2. Ja. 3. Den sætter vi derovre på. 4. Men det var 4, og jeg er allerede lige med på. Så 5. 6. 7. 8. Den er rigtig. Ja, rigtig. Var det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men hvad, jeg tæller lige op. Jeg hører mig hurtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 11. 12. Og 12. 13. 14. Og så til sidst, så tager vi 15. Så 15 kort, hvis jeg bare skal på. Og det kommer nok til at tage lidt tid, så jeg tænker ikke, at jeg gider at vente. Men ja, det gør jeg bare. I venter bare, ikke? Det tager ikke lige så lang tid, som jeg tror, det tager. Nej. Oh my god, det blev lidt langt der. Men hvad kan ellers gå galt? Nice, 2 kort på ballonen. Jeg tænker bare, at vi skal skynde os lidt, fordi den her video skal ikke blive alt for lang. Nice, så sætter vi den der. Og den anden, jeg ved godt, jeg går ind lidt meget foran kameraet. Nice, så er der 3 kort på. Jeg har så ikke lige sat den det samme sted. Det er nok, fordi jeg er ret dum. Nej. Jeg er overhovedet ikke klog der. Så sætter vi. Den er så meget svær, den her. Så nu den springer lige om lidt, eller sådan noget. Så når jeg ikke engang at sætte Pokémon-kort på. Den her også på. Den tager 5 kort. Kommer godt, der er allerede gået lang tid, 4 minutter. Jeg tænker, vi skal lidt hurtigt i gang. Nej, dem der er faldet ned, dem tager jeg bagefter. Seks kort. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, 6 kort. 7 kort.
7 kort. Jo, 8 kort. Bro, 9 kort. Jeg tror, den her short bliver alt for lang. Så jeg tror, imens jeg sætter de her på, så kan jeg lige afslutte den video. Så tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Hej hej.